Thomas, skisport.dk. Fra udelukkende er taget vestpå i en periode, så har jeg taget et ordentligt hug østpå i Tirol. Jeg er der i Kitzbühel, og jeg ved, hvad det gode der. Det er snevejr. Vi havde også Sankt Anton i går. Det har vi også herovre i Kitzbühel i dag. Men ikke desto mindre, så har jeg taget pisteskiene på i dag. For jeg må sige, lige så frygtindgydende og livsfarligt, og det er sådan sindssygt, deres styrtløb i pandekamp, det er lige så indbydende og familievenligt, og simpelthen bare rent send, er deres pisteskiløb. Jeg har taget på en længere tur fra Kirchberg ned til Kitzbühel, over til Pasturen og på vej retur igen. Og jeg må sige, altså de pister, de slår nærmest alt. Mæg din carvingski op på en god kant, og så bare skær dig ned over den ene perfekte piste efter den anden. Ned over et let bølgende terræn, der falder naturligt i, ja, det er egentlig bare græsmarker, der går køer om sommeren. Jeg vil skyde på 10 ud af 10 danske skiturister, de ville elske at stå på den piste her. Så nu står jeg lidt med valget, om jeg skal tale om livssystemet, som er topmoderne, og de investerer, eller om jeg skal tale om toiletter i Østrig. Generelt så taler man alt for lidt om toiletter i skibranchen. Man burde bruge toiletter som en målestok for, hvor velfungerende et skisportsted det er. I andre lande end Østrig, der kan man gå på et toilet, der er ingen knager, gulvet sejler. Det er i det hele taget ganske uhygiejnisk. Kommer man på et toilet i Østrig, der er knager til handsker, hjelme, jakke og alt muligt. Jeg vil faktisk sige, at der er rigtig mange af de toiletter, jeg har været på hernede. Det er ikke fordi, jeg går specielt meget mere på toilet end alle andre. Men altså, det ville være fint nok som indkvartering til mig. Toiletterne er helt sikkert aldrig omtalt i noget rejsekatalog. Men tjek det lige næste gang du er ude på et skisportsted. Er der styr på det, så er der også styr på alt muligt andet. Og hvis der er noget, de har styr på her i Østrig. Rene, lækre toiletter. Jamen hov, i min begejstring over toiletter, så har jeg helt glemt at tale om sneen. Og den er I potentielt lidt mere interesseret i. Jamen som I måske kan fornemme, så sneer det relativt tæt nu. Sneen er oppe i terrænet, der er rigeligt, perfekte pister. Skiløb ned til byen, det er muligt. Men ikke perfekt, vil jeg kalde det. Men oppe i terrænet, ingen problemer. Jeg cruiser fra den ene ende af terrænet til den anden.